Sendt til Folketinget, ja. Det næste punkt på dagsordenen er anden og sidste behandling af beslutningsforslag nummer B6. Forslag til folketingsbeslutning om tiltrædelse af associeringsaftale mellem den Europæiske Union og det Europæiske Atomenergifællesskab og deres medlemsstater på den ene side og Georgien på den anden side af udenrigsministeren. Udenrigsministeren har bedt om ordet. Mange tak. Når jeg tillader mig at tage 2 minutter af Tingets tid, er det fordi, at de forslag, vi vedtager i dag, hvor vi siger ja til en associerings- og handelsaftale med både Ukraine, Georgien og Moldova, er af en historisk betydning, som jeg synes, at man bør markere. Da vi mødtes for et år siden til de sidste møder inden jul i Folketinget, havde ingen vel fantasi til at forestille sig den udvikling, vi har oplevet i vores nærområde. En udvikling, som jeg er bange for vil sætte sig spor i lang tid ind i fremtiden. I den situation skal man kende sin besøgelsestid. Det synes jeg, EU har gjort, og jeg synes, at de 3 aftaler, vi om lidt godkender, kan vi være stolte af. Jeg tror, det vil gøre en forskel i alle de 3 lande. I hvert fald står jeg her lige nu for at bringe min hilsen fra udenrigsministrene i de 3 lande. Jeg har ikke haft et møde med nogen af dem, uden de har spurgt, hvornår godkender det danske Folketing vores associeringsaftaler. Og jeg har været stolt over at kunne sige, at vi som nogle af de første godkender dem inden jul. Det er blevet modtaget, applauderet og betyder utrolig meget for den reformproces, som har svære kår både i Ukraine, Georgien og Moldova, som foregår på trods, for det er smertefulde reformer, og de foregår under vilkår, som er vanskelige, ved vi alle sammen, med mere eller mindre militære konflikter i baghaven sideløbende med. Så den tak, synes jeg bare, Folketinget skulle have med, inden vi om lidt trykker på ja-knapperne. Tak til udenrigsministeren. Er der flere, der ønsker ordet? Det er ikke tilfældet. Så går vi til afstemning om forslagets endelige vedtagelse. Om et øjeblik. Det gør vi nu. Jeg slutter afstemningen. For stemte 101, imod stemte 7. Ingen tilkendegav hverken at stemme for eller imod. Forslaget til folketingsbeslutning er vedtaget og vil nu blive sendt til udenrigsministeren. Det næste punkt på dagsordenen er anden og sidste behandling af beslutningsforslag nummer B7. Forslag til folketingsbeslutning om tiltrædelse af associeringsaftale med den Europæiske Union og det Europæiske Atomenergifællesskab og deres medlemsstater på den ene side og Republikken Moldova på den anden side af udenrigsministeren. Der er ikke stillet ændringsforslag. Ønsker nogen at udtale sig? Det er ikke tilfældet. Vi går til afstemning om forslagets endelige vedtagelse nu. Jeg slutter afstemningen. For stemte 101, imod stemte 8. Ingen tilkendegav hverken at stemme for eller imod. Forslaget til folketingsbeslutning er vedtaget og vil nu blive sendt til udenrigsministeren. Det næste punkt på dagsordenen er anden og sidste behandling af beslutningsforslag nummer B8. Forslag til folketingsbeslutning om tiltrædelse af associeringsaftale mellem den Europæiske Union og det Europæiske Atomenergifællesskab og deres medlemsstater på den ene side og Ukraine på den anden side af udenrigsministeren. Der er ikke stillet ændringsforslag. Ønsker nogen at udtale sig? Da det ikke er tilfældet, så går vi til afstemning om forslagets endelige vedtagelse nu. Og jeg slutter afstemningen. For stemte 102, imod stemte 8. Ingen tilkendegav hverken at stemme for eller imod. Forslaget til folketingsbeslutning er vedtaget og vil nu blive sendt til udenrigsministeren.